igen, altså, nu har I hørt, hvordan det er at have nytår her, ikke også? Men så tænkte jeg, er der måske noget mere, man kan vise sig? Ja, så tænkte jeg, hvem måske vise, hvad vi godt kan lide at lave? Så jo, vi er egentlig mest bare herhjemme og slapper af. Men vi har sådan en masse småting på det. Vi har blandt andet knaldperler, heksehyl og verdensting. Altså sådan, vi har en hel klasse heksehyl og over 100 knaldperler. Så det er jo egentlig meget sjovt, fordi vi er ikke så meget for at fyre det der store noget af, vel? Men så er det kl. 12, hvis det ikke havde skulle regne så meget. Så havde vi tænkt at gå op til møllen, som vi gør hvert år, når jeg er sammen med min far. Men det vi så skal have drik, når klokken bliver 12, så jeg skal i hvert fald have den her. En bjørnepinde med forskellige frugt. Sådan lidt tropiske frugter, som jeg virkelig godt kan lide. Men normalt, så drikker jeg sådan bare til ganske almindelig hverdag. Indtil kl. 12, så drikker jeg bare sådan nogle sodavand som cola. Og så har vi jo, og det vi spiste til aftensmad, det var faktisk også rimelig lækkert. Jeg fik pomfritter med ketchup og andebryster. Og min far han fik jo så noget mørbrad og nogle kartofler og sovs til, ikke også? Men det var faktisk rimelig lækkert. Jeg tror også, min kat synes, det er også god. Altså hun får jo altid, hvis der er et eller andet kød tilbage, så får hun altid resterne af det. Fordi det er i stedet for at smide ud. Men så her en sidste tid på dagen, der er jeg faktisk at spise sådan her. Min yndlings slags, altså noget, ja, lidt usundt noget, kan man godt sige. KitKat med hvid chokolade. Men vi har jo rigtig meget at spise her i huset, faktisk. Vi har tænkt os både skal chips. Min far har også købt nogle romkugler her, som jeg gerne må spise. Fordi han har købt nogle både med karamelfyld og sådan nogle almindelige nogle kokos. Og jeg kan ikke rigtig karamel, så jeg vil ikke spise det med karamelfyld. Så det er derfor, han kan vælge at købe dem der også. Fordi jeg synes, det var lidt unfair, hvis jeg ikke fik nogen, når han jo gjorde. Så, fordi sådan er han. Hvis han køber noget til sig selv, så synes han, det er en god idé at købe noget til mig også. For så ved han bare, at jeg bliver sur, hvis jeg ikke også får noget.